Ya mert. Başka Ben hangi yiyorum ha. süreceğin? Başka hangi süreceğin? Asi Kanka. yer. Doğru da ula. Abi ben de poranın una kamerle guafır. Kanka İler şu şaka gitti 1 litre. Ved hvad 1 litre er? Ej, hvad fanden er det for noget lort? Det er sådan en firma, sådan en pakkepostfirma. Vi vælger plejer altid at ringe til det. Vi gjorde det tit ned på klubben. De var sgu også med nogle gange. Men det Nå. ved jeg ikke. Hvis jeg ringer Do med you altid play sige video til game? dem, om vores dildoer snart kommer. Nå, ja! Ja. Fuck. Og det var sådan nogle lyserøde nogen. Prøv at se. Mads, ringer du til hende? Jeg ved det ikke. Ej, jo. Gør den lige. Hun er rimelig fuld, er jeg ret sikker på. Okay, jeg ringer til hende. Eller så spiller hun. Okay, sæt. Ja, jeg tror hun har appelsinjuice. Okay, jeg ringer lige med Hvor højt taler, Mads? Jeg ringer med sku ud. Ja. Nej, hun synes sgu ikke alle mine venner, jeg er helt væk, mand. Ej, du kan sgu da ikke høre det, dig. Okay. Ringer han? Ringer nu. Okay. Sæt den på højtaler. Hallo? Jeg skulle sige på Mads Dysekilder, han godt kunne lide ham. Hold da kæft, Mads, din lille luder! What's up, cool guys? What's up, man? Come on, wait. Nej, jeg hoppede. Nej, jeg kom til at trykke på min scroll. Fuck! Der er ikke nogen med. Bare kom, kat. Ej, søs, jeg kom til at fucking hoppe på min scroll. Var det typisk? En mere side. Ej, cool guys. Shot. Ej, jeg mener. Ja. Hvad kigger jeg på? Sådan, Rowdy. Sidst shot. Hvorfor tager du Glock? Fordi Glock er tydeligvis bedre. Ej. Der er salve på! Jeg skulle glide, creme. Og så brownie! Lad brownie! Clutch eller kick? Det er altså bare midt i ingenting, mand. Den lige gør. Nej, mand! Et HP! Hvad kigger? Er det Europa eller North America? Det er EU. Koden er OPIPIK. OPIPIK. Hvad står der, Brown? Det er sgu forkert. Nej, den er sgu da OPIRØV. Det er sgu forkert. Brown, er det rigtigt? Er det bare sjovt, hva'? Ja, bro, jeg fik en mage. Jeg fik en mage i level 50, og jeg har kun spillet sådan her. Jeg tjekkede min plate bagefter, det var sådan her 8 timer. Ja, efter den var død, sagde jeg det. Det er fandme hyggeligt. Ja. Jeg kan bare ikke få mig selv til at spille det lige nu. Nej, heller ikke mig. Okay, skal du smage mit svær? Jamen, jeg bliver nødt til at klippe det her. Det er simpelthen for stor autisme til ikke at komme i bedste skovlede. Ja, skate. Jeg teleporter hen til fucking Magnus' sted, og så dør jeg bare. And it's on the loft and I hit it like it was no- AHHHHH! Prøv at se det der. Jeg kører lige ned. Jeg kører lige ned i en puppe, de lige sådan der.
kommer bare flyvende som missilien. Åh, oh, for helvede, Philip, mand. Hej. Pas nu på. Åh. Oh, Philip, du omringede. Hej. Ja, jeg har jeg faktisk næsten. Jeg tror, jeg har sådan 2 minutter bare efter, der skriger. Hvornår kommer Best of Skovløn 3? Mads, du ved godt. Bang, man er katus. Nej, det er ikke 100% sikker. Kat? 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 Jeg ved godt, vi kan lave 2 minutter, så vi kan røge crack for Mads. Mads en røge crack. Er der ikke en, der er god til Fiora? Det kan mærke, det du er mig. Jo, jeg er. Jeg kan ikke spille. Det er, oh men jeg gider ikke spille. Jamen, kom ind i League of Legends. Det er, jeg gider ikke spille. Det er, jeg gider ikke spille. Du kan ikke spille noget andet, Mads. Ja, men det er, ja. Glem det, Mads! Jeg har allerede glædet dig.